Kom nu. Ja! Ja! Kom nu. Kom nu. Ja, en gang til. En gang til. Ja, stort sammen. Stort sammen. Ja, kom igen. Er I ned og dæk? Er I ned og dæk? Ja, der. Han kan trippe ud. Han kan trippe ud. Sådan. Op igen. Næste gang. Ja. Hvor hjælper han? Hvor hjælper han? Hvor hjælper han? Ej. Jeg går lige en kamp mere. Jeg skal også smørte. Ja, kom nu, kom nu. Kom nu! Hej! Kom nu! Kom nu! Næste gang på bane 1 er mod 2, 3, 8, 2, på bane 2, 3, 1, 1, mod